Halløj derude, og velkommen til den her vlog. En dag i stallen hos MJ Horses. Til de af jer, der ikke ved det, så er jeg jo startet selvstændig, har fået min egen stald. Her har jeg 13 bokse, hvoraf to af dem er til træningsheste, primært tilridninger eller folk, der har problemer med deres heste. Derudover har jeg 5 heste selv og 6 opstallinger. Jeg starter med at fodre klokken 7:15. Hestene ryger ud med det samme. De kommer ud til vrap på alle deres folde. Så har vi fået en vildt god lampe, der lyser, så vi kan se, hvad vi laver, så hestene kan komme tidligt ud, selvom det er mørkt. Og i det her kolde vejr, så er man godt klædt på. Når alle hestene er kommet ud, begynder jeg at ordne stald med det samme. Der skal mues, gives frap, lægges frap ind i alle boksene, til når hestene kommer ind igen en gang i eftermiddag. Der skal lægges foder i krybberne, også til når hestene kommer ind eftermiddag. Så skal der blandes foder, blandes frapposer til i aften. Gulvet skal fejes, så det hele står snor lige, så vi kan gå i gang med hestene. Og så har jeg jo fået en ny hest. Her er 4-årig Kyra. Hun er en hoppe og er racen Sangersheide. Kyra skulle have dyrlæge, fordi hun havde både kraftig mug på sin bagben. Hun havde nok også ringorm, og hun havde en svampeinfektion i huden. Så det må vi hellere få fikset. Hun skal også fedes op, og så skal hun bare generelt have smed og tandlæge osv., for hun var i ret ringe tilstand, da hun kom her for 3 dage siden. Så er stallen færdig, og jeg er på vej ned efter den første hest. Den første hest i dag, det er sorte. Her ser vi Sorte. Sorte er i tilridning hos mig og har været hos mig i lidt over 3 måneder. Hun klarer det rigtig godt. Hun er en vildt sensitiv hest, men hun har klaret forløbet så flot.
og er nu klar til at komme til sin ejer her 1. februar. Og så vil jeg lige vise jer den korrekte reaktion fra en ung hest, der får et kæmpe chok af, en kat løber ind igennem ridehuset. Hun får ros for at stå stille. Og hun får ros efter en god ridetur efterfølgende. Og her ser vi Felix. Felix har kun været her på matriklen i 7 dage. Felix har lidt problemer med at løbe sin vej. Det kan både være i longen, eller når man trækker ham ind eller ud fra fold, og når man sidder på ham. Så han er kommet i et 2 måneders træningsforløb her, og så skal vi se, om ikke vi kan få trænet den uønskede adfærd væk. Her demonstrerer jeg lige, hvordan jeg hjælper ham ud til barrieren, så han kommer ud på den store volde, i stedet for bare at dreje og gå rundt på en lille volde omkring mig. Jeg hjælper ham med pisken og presser ham sådan ud ved at gå foran skulderen på ham. Så er det Bastes tur, og jeg sætter et lille spring op til ham. Bast, han er ikke en træningshest. Han er en hest, jeg rider og springer for hans ejer. Frokostwrap til alle hestene. Her på gården får hestene wrap 4 gange i døgnet. De får morgen, middag, eftermiddag og aften. Pony, hun er blevet lanceret i dag, og det er en tradition for hende altid at skulle rulle sig godt og grundigt, når vi har trænet. Og som mange af jer ved, så er Bella jo i genoptræning, og hun bliver kun reddet hver anden dag ifølge hendes genoptræning. Jeg redde hende i går, derfor får hun en fridag i dag. Geo er også i genoptræning og bliver skridtet hver dag. Så bliver det eftermiddag, og alle hestene kommer ind. Fred, han arbejder hjemmefra i dag, så han hjælper med at trække dem ind. Så er dagen ved at være brugt. Jeg afslutter altid en dag i stallen ved at muge alle sandfoldene. Tusind tak for at have fulgt med i den her vlog. Håber, I synes, den var hyggelig. Vi ses.